Klokken er 7:30 om morgenen, søndag den 23. december 2012. Jeg skulle have været hentet klokken 7 af min guide, men han der venter på sig. Han kommer klokken 8, fik jeg at vide, da jeg ringede op til den lokale agent, eller fik hotellet til. Så jeg er lige gået over på Pardoen og står her ved den restaurant, som jeg har besøgt to aftener i træk. God mad, også ret peberet, 16 penge. Der er ikke meget, der hedder udvikling i sådan en by her. Eller fremskridt, næh. Det er et liv, som er gået i stå. For 50 år siden. Revolutionen var gennemført, der står en dame over. Lidt til på mig. Der er også en mand, der kan jeg ikke se. En lille fald. De slidte facader på det, der engang har været flotte kolonialiske bygninger. Længe bagved er der masser af liv. Her har vi det danske konsulat, hvor der står en dame og hænger sengetøj op lige nede under skilt. Og det er nede på enden af Pardoen med fyrtårnet derude. Og en lille park. Og det er søndag morgen. 7:45. Byen er helt stille og fredelig. Kun de gamle og de mest friske unge derovre. Og her med kongresbygningen i baggrunden og en gammel amerikanerbil kommende imod mig. Ja, der har vi noget flot graffiti eller vægmaleri. Kunst er der masser af. De har masser af kulturel kapital her i Havana og masser af socialt kapital. Men økonomisk og politisk, tja, det har vi jo så meget af til gengæld. Måske skulle vi pakke lidt sammen. For en af vores økonomiske og politiske kompetencer med deres kulturelle og sociale, hvis det kan lade sig gøre. Hvis det ikke også er ramt af materiel grådighed, hvem er det, der slår hul i ozonlaget? Det er i hvert fald ikke den menige kubaner. Det er os med vores overformål. Herovre sidder en tosse og klamrer sig til to plastikskier. Jeg vil ikke gå tættere på, for jeg vil ikke genere hende, men den slags folk er der selvfølgelig alle steder. Ja, så er jeg fremme i Mjernes. Og der er aldeles vidunderligt her fra hotellet. Ja, så jeg tilbringer jeg altså lille juleaften 2012. På et hotel med swimmingpool med vand i. Six, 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 six
store ørnefugle. Desværre får jeg ikke de bedste billeder, når de lige dykker ned. Men her er en, der svæver rundt og lurer på et eller andet, der kan sætte næbet i, tror jeg. Og så passer det jo meget godt med Eagles i baggrunden. Altså rockgruppen eller popgruppen Eagles. Og nu var der lige en masse derude. Nu kan jeg kun se to. Men der var lige 4-5 stykker samlet. Oh. Flotte, foldede håndklæder og Merry Christmas Sweet Dreams. Og mens tager vi den i altandøren. Men lad os nu se på badeværelset. Det ser delen med der udmærket ud. Men ikke sådan der, vi plejer at gøre. Filme det hele. Klokken er 1, og jeg er lige blevet kørt med taxa ned til det her sted, hvor jeg skal på en tur ind i indianergrotten. Jeg har fået en voucherstuk i hånden, og taxichaufføren, som forsøgte på spansk at forklare mig et eller andet, har kørt videre og siger, at jeg bare skal gå i land der, hvor vi nu ender, og så vil han stå og råbe, og sådan noget, og så vil han gå tilbage til hotellet. Og sådan er livet altså lige juleaften 2012 i Cuba i en 27 graders varme. Og det er virkelig meget svært ikke at få skuldrene helt ned, når man står i så meget skønhed. Natur og varme og ro på. Se nu her, en skøn park der er. Alle de der tropiske planter, man kan forestille sig. Og nu skal vi vist snart om på en færge. Nu ved jeg ikke, hvad det sker. Nu prøver jeg bare at følge efter nogle andre mennesker her. Jeg tror, jeg blev samlet op, men det er selvfølgelig meningen, at jeg selv skal gå den her vej. Det kan være de her vidunderlige planter, der står simpelthen. Grotte der på spansk. Hvor dum kan man være? Og bedst som jeg troede, jeg skulle ende min dag i disse drøbstenshuler i Vinales i Cuba, ja, så nærmer jeg mig faktisk et sted, hvor der står en masse mennesker og venter på en båd. Forhåbentlig.
Så vi er kommet ud i friheden. Nu kommer udgangen. Så det er også det. Lad os på hovederne. Så der er tjære og duer ellers. Jeg bor op på det øverste der i hjørnet, tror jeg. Ja, det ved jeg, jeg gør. Det kan ikke være bedre. Lot. Øverst til venstre. Og med til hotellet hører også de her små dejlige huse, som nogle folk bor i måske over længere tid. De rige kubanere, og sådan noget findes der også. Thank you.